sidste sang, vi vil synge, er en fra En søndag for Amager. Og der vil I synge med til allersidst. Ja. Så har I vist alle sammen fået sådan en lille sang. Vi alle sammen slutte af med at synge En dejlig dag. Ja, vi har alle. Ja. Som en tak for den dag.
Det er tabellevalg, det der. Det er tabellevalg, Tager 4 år morgen. Når du bliver fotograferet. Hvad? Det gjorde det ikke noget, hva'? Hva'? Oh
Jo, når vi er sammen på os. Nej, det. Men de kunne ikke komme, fordi de har en kuppest, der skulle kalde. Så blev de Jens op på hver til det halv. Jens Morten og Signe var bøjen til gild, men kunne ikke komme afsted, hvor gerne de vil. Den bedste af de køres, der lærer skulle kalde, men så fandt de jo at gå hver til det halv. Jens Morten kunne bedst gøre sig beskeden ved at få. Han ville nu hen og se, hvad slags skildmad de havde. Når han så kom hjem og løste op ved at koge, skulle hun hen og dans i en splinte ny sko. Og han kunne gøre len ved at gilde mig tro. Han vidste, det skulle ædes og drikkes for to. Det svandt i efteråret, hvor Jens Morten gik frem, og Stig fik til selskab en passelig dram. At spise en en, han ville til at afsted. Men der kom en mand med en slægevej. En kold med en spildås kom ind i et stol, og nu blev der gang i et stol, skal jeg love. Jens Morten så stiv, han regnede over dans. Hans ansigt så ud, som han slet ikke kunne sans. Hans liv stod stilk, hans møg stod halvt. Han holdt hverken kone, eller ko, eller kalv. Hans skav stod i trippet, hans næsen til drip. Der tone holdt ved, og ville alle give slip. Men hvem havde der heller hørt meget til musik? At klok var nok heller ved træ, da han gik. Så pinede han op, det kan nok være hans straf. Men hjemme i går kunne han høre noget, der skrev. At ko og kvæg havde i hver fået sit bås. At løs var slot, og dør lå de lås. Han luskede så ind som en slåbøret dreng. Hans kone lå og snakkede lige med i et sæk. Og nu var det ham, der fik lov til at bede. Det knæver få plads i et sæk ved hendes seng. Det er nu lige også. Om hænderne. Det er der en stor. Der hænder som hvide liljer, og hænder som roser i knop. Der hænder med stærke vilje, en hånd kan være så smuk. Der hænder som altid kræver, og hænder som helst vil give. Der store bakkede næver, og hænder med drømme i.
Der hænder som skælver følsom, og hænder som dere forskræmt, og nogle som visker erotisk, mens andre er dybt beklemt. Der blide vemodige hænder, og hænder som altid tager hårdt. Der hænder som kommer i møde, og hænder som vender sig bort. Der travle urolige hænder, og hænder så triste og grå. Og nogle er flagrende fugle, som ingen sjæl kan forstå. Der bitte små hænder,